Det har været super inspirerende og lærerigt at være på kursus hos Katrine i dag. Jeg har fået rigtig mange gode ting med hjem omkring, hvordan jeg kan optage mine videoer på mobilen, og hvordan jeg kan editere det meget nemt i KineMaster. Så det har været en super takeaway for mig at få det med hjem. Det løfte, jeg har fået inden kurset af Katrine i forhold til, hvad jeg vil få ud af det, det er i den grad blevet opfyldt. Jeg har fået rigtig mange værktøjer med, og do's and don'ts i forhold til, hvordan at man skal agere på en video, og hvad man kan bruge af eksternt grej på sin mobil, eller også bare bruge mobilen fuldstændig, hvad kan man sige, nøgen som den er, og bruge de muligheder, der ligger der. Så man får nogle muligheder for at gøre det fuldstændig simpelt, men også kunne udbygge det lidt og gøre det lidt mere avanceret og lækkert. Kurset er jo blevet afholdt her på Fyrskibet, som ligger centralt inde i København, og det er super fantastisk lækre omgivelser, som gør, at man også kan blive inspireret undervejs i kurset til at øve sig på de her ting. Der er jo en masse hands-on undervisning også, så det er ikke rent death by PowerPoint, men også en masse hands-on i form af optage og arbejde med lyden og med billederne og dækbilleder osv. Og igen, Fyrskibet er jo en super omgivelse og meget lækkert at være her.